jeg ved hjem, måske Anne venter på mig. Jeg synes altså, vi skal fortælle Anne det. Det virker uretfærdigt, at de to stoler mest på. Hendes søster og hendes mand er sammen bag hendes ryg. Vi kan ikke fortælle Anne det. Hun har en depression. Hun er selvmordstruet. For pokker. Hvis du er så bekymret for Anne, burde vi måske droppe det her. Os to. Nej, det er dig, jeg elsker. Jeg vil bare gerne holde Anne i live. Hun er trods alt mor til mine børn. Er det alt? Det er eneste grund til, at du ikke ønsker, at begå selvmord. Du er så egoistisk. Jeg fortæller Anne, at det er slut. Anne! Anne, hvad laver du? Jeg er i vejen! Hvad mener du? I vejen? Du elsker mig ikke. Paul elsker mig ikke. Han ville ønske, at han var gift med dig. Du tog fejl. Du er ikke i vejen. Dine sønner har brug for dig. De har brug for deres mor. Måske har du ret. Måske har de brug for mig. Men jeg er stadig i vejen i forhold til dig og Paul. Det er slut. Vi er færdige med hinanden. Det var en fejl. Det er dig, han elsker. Er det politiet? Linje 1, optag til 4. Linje 1, optag til 7. Jeg må hjem måske. In between us, let's go! Bouch, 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 bouch. Stop! Det er ikke. Dine sønner har brug for dig. Det er slut. Die, bitch! Okay, jeg så. Smile it at, get you. Du måske lige have sådan der. Høj, det bliver sådan. Fuck, det giver vildt. Kan vi cut? Ja. Have a time. There, no, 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 no,